Hej alle sammen og velkommen til den her video eller til den her kanal. Og i dag der skal jeg så have min allerførste springundervisning på Miss Diva. Så jeg håber I vil se med. Og grunden til introen lige er sådan her er fordi jeg fik glemt at filme en. Så lad os bare komme i gang. Okay, så her der var jeg altså allerede kommet ud i stallen og var i gang med strilingen. Fordi jeg ved at det nok er lidt kedeligt at se på mig som kører og sådan henter hende og sådan noget. Så ja, vi sprang bare direkte til strilning, og her står jeg så, og jeg er ved at tage hendes fluedækken af. For som I nok kan se, så er der virkelig mange fluer for tiden. Og jeg har prøvet at lade være med at filme så meget striling, for det er nok lidt kedeligt at sidde og kigge på. Så nu får I det lige speedet op, så det ikke tager så lang tid. Og så har vi endda også klippet en lille stjerne på hendes bagpart. Ja, og ikke lige tage, hvor beskidt hun er. Og Diva, hun står bare og ser rigtig deprimeret ud. Ikke lige tage af, hvor træt hun ser ud. Men her så har hun altså fået sadel på. Og så her der har jeg fået sadlet hende helt op. Og jeg har altså kommet bandager på, fordi jeg ikke lige har nogle springemasker. Men jeg er ved at spare op til nogen. Og så fik jeg også lige taget mine ridestøvler på. Og min hjelm og min vest og så videre. Så var mig og Diva egentlig bare helt ready. Og vi havde selvfølgelig et matchende sæt på, vi havde et blåt et på. Så nu trækkede mig og Diva bare ud på ridebanen. Så jeg fik ikke lige filmet så meget, men det var alt jeg fik filmet. Og her skrider jeg bare lige. Så vi tog et spring i galop, og hun var virkelig hurtig. Det var også efter de her spring, hvor de var faldet. Det her spring, det var sådan okay. Vi satte 2 spring op og en bunde, men jeg fik altså kun lige på de her spring. Og så her stod jeg lige og strilede en af hængstene, da jeg var blevet færdig. Og det var virkelig en god undervisning. Vi fik i hvert fald fået nogle gode spring. Jeg ved godt, den på kamera ikke var så gode. Og så fik vi lært en hel masse. Så det var egentlig det for i dag i springundervisning. Jeg håber ikke, den blev lidt for kedelig. Jeg vil bare gerne lave en video, fordi jeg synes, det var meget sjovt, at det var første gang, jeg fik springundervisning. Og så ses vi forhåbentlig i en af mine andre videoer. Farvel!